Martin, sæsonen blev indledt med en sejr på udebane mod Sundby. Nu venter sæsonens første hjemmekamp mod AGF. Et lidt anderledes mandskab, må man sige. Ja, men AGF synes jeg, der var rigtig god mod Kolding. Især de første 45 minutter, så den kamp skal vi tage lige så seriøst som vi tog mod Sundby. Og så glæder jeg mig bare til at komme i gang med at spille på hjemmebane. Ja, netop det her med at skal på hjemmebane, det bliver også din hjemmebane-debut. Det gør det også for det, nogle af de nye spillere. Det giver også noget ekstra spænding. Ja, det gør. Det er altid fedt at spille på vores egen hjemmebane. Det skal være et svært sted at spille, og det skal være et fort, man ikke kan indtage. Og ugen efter venter der nogle Champions League-kampe, som unægteligt er svært at få ud af hovedet for de fleste. Hvad gør du egentlig for at isolere de kampe og bede dem om, at det ikke er det, vi tænker på nu? Det er altså AGF på lørdag, der er vigtigst. Ja, vi selvfølgelig talesat, og det er AGF, der på lørdag, der er aller vigtigst, og det er det, vi træner mod, det er det, vi ser frem til. Vi har også afvalgt aftale internt i trænergruppen, at vi snakker ikke Champions League endnu. Og hvad er det, vi skal gøre bedre eller endnu bedre i forhold til kampen i Sundby, når vi spiller lørdag mod AGF? Vi skal score på vores chancer. Jeg synes, vi spiller 45 rigtig gode minutter, og så i anden halvleg kommer vinden jo, og det bliver også en faktor. Der er vi svære ved at sætte vores spil, fordi Sundby kan lægge lidt hårdere pres. Men alt i alt en fornuftig god start for os i Sundby, synes jeg.